Velkommen til Anders Engberg Petersen, litteraturprofessor og leder af Nordic Humanities Center, som er blevet etableret for nyligt på baggrund af en generøs bevilling fra den F. Møllerske Støttefond. Ligger både på SDU og KU i et fantastisk samarbejde mellem de to institutioner. Anders, jeg kunne godt tænke mig at vide noget om, hvad er det her center egentlig for en størrelse? Hvad skal det handle om? Det er et center, som skal forsøge at mobilisere humanistiske forskere for at bringe nogle humanistiske perspektiver på nogle af de store samfundsudfordringer, som vi står overfor i dag. Det kan være klimakrisen, det kan være krig, det kan være migration, det kan være digitalisering, det kan være tillid i samfundet. Lige nu, der er vi faktisk kommet i gang, og vi har det første hold af fellows, som har et kollektivt projekt, som handler om velfærdsstatens legitimitet, og hvordan den legitimitet er kommet under pres. Og det, der skal ske, det er så, at vi har 3 forskere fra SDU, 3 forskere fra KU, som med forskellige baggrunde vil prøve at belyse det her problem. Og det vil de så gøre ved historisk at se på, hvilke forestillinger er det, vi har haft om velfærdsstaten og den nordiske model, og hvordan kan man bruge noget af den viden, vi har, til at skabe alternative forestillinger om, hvordan vi enten kan bevare den nordiske model, som vi har den i dag, eller måske endda styrke den fremadrettet. Tusind tak. Det bliver enormt spændende at følge centret og selvfølgelig også det konkrete projekt.